Ting, ting, tang. Ja, Niels Holgersen. Det er jul på Boomerang. Om lidt er der julekalender. Akka? Ja, men dog. Prosit. Se afsnit. Prosit. Om lidt. Ja, men dog. Godt, find du bare din ven, Lina. Sig ah. Okay. Godt, det er en oxytropet. En hvad? Det lyder væmmeligt. Kommer hun til at lide helt forfærdeligt? En oxytropet er bare en rigtig slem forkølelse. Nå, pyha. Jeg troede, Akka var syg. Det er hun. Hun har høj feber, og det skal i hvert fald hurtigt behandles. Ja, jeg kender et middel, der bliver lavet bestemte urter. Niels, Morten, vi må afsted til skoven. Åh, nej, det skal I ikke. Det bliver snart mørkt, og skoven er fuld af fare ved nattetid. Ej, altså, hun har det virkelig ikke godt. Vi har ingen tid at spille. Vi bliver nødt til at give hende dit middel hurtigt. Okay så, afsted. Jeg føler mig ikke helt tryg her. Hørte I ikke, hvad Akka sagde? Det er farligt om natten. Kom nu, Morten. Du vil ikke en kylling. Hjælp os med at finde flere af de her blade. Okay, men hvis jeg bliver et af en kæmpe æderkop eller et andet væmmeligt kryb, så vil du fortryde det. Hvad siger du til at blive et af en ræv? Lad ham så være! Hey, du der! Herover! Niels, er du okay? Der kan man bare se. Du har vist lidt langsom. Jeg er ikke for langsom til at fange dig. Niels, er du okay? Ting, ting, tang, bum, bum, bang, det er jul på Boomerang. Flyv med i Niels Holgersens julekalender. Der er nyt afsnit hver dag i dag kl. 4, kun på Boomerang.